Hej, du er sikkert også en af de mange unge, der skal vælge STX efter sommerferien. Hvis du er, synes vi klart lige, du skal se med her. For i den her video vil vi gerne fortælle jer nogle ting, I lige skal tænke en ekstra gang over, inden I vælger. Du har sikkert hørt om det gode sammenhold på STX, de store fester, der bliver holdt hver weekend, og de mange andre aktiviteter, som gør det 3 uforglemmelige år. Men gymnasiet er ikke bare sjov og ballade. Der er rigtig mange, der glemmer, at gymnasiet også er benhård arbejde og mange lektier, som kan komme til at tage ens fritid. Hvis du ikke kan sidde her i mindst 2 timer om dagen, så vil du aldrig kunne overleve en uddannelse på STX. Og hvis du ikke koordinerer din tid med at lave lektier, kan det her være endnu en af de ting, du har glip af. Der vil ikke være tid til bare at kunne lægge til tv hele dagen, som vi unge har brug for. Men STX er jo ikke den eneste mulighed, du har. Der er masser af ungdomsuddannelser, du kan vælge imellem. Tag for eksempel EUX'en. EUX'en er en helt ny uddannelse, hvor du blander en erhvervsuddannelse med studenteruddannelsen. Eller tag HHX, hvis du er vild med tal og økonomi, og måske gerne vil starte din egen virksomhed. Tag en helt tredje, HTX, hvis du er vild med biologi, fysik, kemi og alle de andre naturvidenskabelige fag. Jeg er sikker på, at HTX er lige noget for dig. Som sagt er der virkelig mange forskellige uddannelser, du kan vælge imellem, og vi er sikre på, at du nok skal finde den rigtige. Men vi vil virkelig anbefale dig, at du satte dig ned en ekstra gang og tænkte over, hvilken uddannelse du vil tage. Det var så alt, vi havde at sige. Vi håber, I fik noget ud af det, og hvis I føler, at I har brug for mere hjælp, så søg hjælp fra din UU-vejleder.